for ordet, og nu er der jo mange, der takker hinanden, men jeg vil også godt takke Carsten Hansen for at komme og gøre denne dag til lidt ekstra. Og jeg vil også godt takke Gladsaxe-bibliotekerne her for at åbne dørene til det her fine arrangement, og så selvfølgelig samarbejdspartnerne i vores projekt. I denne her uge er det faktisk også europæisk e-skills week. Og det er en uge, hvor man i hele Europa på hundredvis af arrangementer sætter fokus på vigtigheden af e-skills. Og der er Microsoft i Europa en af de ledende partnere, så derfor er timingen for det her åbne husarrangement og denne lancering også meget perfekt. I Microsoft har vi en helt overordnet mission om, at vi ønsker at hjælpe mennesker og virksomheder med at realisere deres fulde potentiale. Og hvis man i dag skal realisere sit fulde potentiale som borger, så er det nødvendigt, at man kan noget IT. Vi bruger IT til flere og flere ting, lige fra at søge nyheder, kommunikere, være i kontakt med skolen, hvis man har børn, være i kontakt med det offentlige. Det er en integreret del af det at kunne få det fuldt ud af at være borger i vores samfund, at man kan i hvert fald en smule IT. Og i Microsoft bruger vi meget tid på at argumentere for, hvorfor IT kan gøre en masse på vores samfund, både den offentlige sektor og den private sektor, og hvordan vi kan skabe en masse og gøre en masse ting bedre ved brug af IT. Men når vi samtidig prædiker det, føler vi også et ansvar for at bidrage til, at alle også kan udnytte de muligheder, som der er i IT. Og der er Netto et af de projekter, vi er gået ind i. Det er et rigtig godt eksempel på den måde, vi arbejder på det. Et andet eksempel er for eksempel også, at vi i mange år har haft et samarbejde med Ældremobiliseringens datastuer, hvor vi også hjælper med, at borgere, der måske har haft lidt svært ved IT, bliver mere fortrolige med det. Og så er det jo også, som andre har været inde på før, et rigtig godt eksempel på det, man taler meget om, nemlig det offentlige private samarbejde og civilsamfundet og NGO'erne. Der bliver tit talt om det, men af og til kan det være svært at se, hvad er det egentlig, der menes, når det er helt konkret. Og her har vi et projekt, hvor vi virkelig kan se det offentlige og private og NGO'erne finde sammen og komme med hver vores styrker. Og når vi alle sammen bidrager til det, så er det faktisk lykkedes rimelig hurtigt at få det op at stå, som Carsten Hansen sagde, at 19 biblioteker nu har en Netto Café. Men det gør mere end flot. Det skal også gerne pege endnu mere fremad, fordi der er også 6 biblioteker, der har bedt om at kunne tilbyde decideret programsat læring, så man kan øge sine IT-kompetencer ud over det mest basale. Og der er også et bibliotek, der har en mentorordning, så man kan prøve at hjælpe folk, der kommer ind og forøge deres kompetencer inden for IT, til også at søge hen mod en uddannelse eller et arbejdsmarked. Og det synes jeg er vigtigt at også pege frem på den måde. Fordi undersøgelser viser, at i 2015 vil 90% af samtlige europæiske job kræve en eller anden form for IT-færdighed. Og i Norden, hvor vi har nogle helt særlige styrkepositioner inden for IT, er det allerede 1 ud af 20 job, der er i IKT-sektoren. Og derfor har vi også i Microsoft stillet vores IT Academy til rådighed. Der er en komplet IT-uddannelsesløsning, hvor man kan komme ind og få mere systematisk læring i IT, og også ind med at få et diplom, som man kan bevise, at her har man opnået nogle færdigheder. Så jeg håber, at mange, der bruger Netwood, så får øjnene op for IT og får hjælp til det, kan se alle de muligheder, der er, og at der også er nogen, der måske får lyst til at gå endnu videre, og det på den måde kan være en hjælp til, at man også kommer i gang med noget uddannelse eller arbejde, meget gerne inden for IT. Vi har brug for rigtig mange, der kan IT, også i Danmark. Og med de ord, så vil jeg så give ordet videre til Svend og Per. Tak.